Hvad er årsagen til, at du har fået lavet et vintereftersyn? Jamen, det er jo fordi Mærsk, de har jo et rigtig godt tilbud på at få gjort det allerede efter høst. Så får vi lidt rabat på det, og så samtidig med, så får vi hver år lavet eftersyn, så vi ved, at tingene virker, når frøhøsten skal gå i gang der i 1. juli måned. Så kan det ikke hjælpe noget, at tærskerne ikke virker. Så det er must. Det er godt at være på forkant. Det er godt at være på forkant. Hvorfor har du valgt at få lavet et vintereftersyn hos Mærsk? I fra Mærsk? Jamen det er jo fordi, jeg har været så heldig at købe sådan en gul majtaske fra Mærsk, så derfor er jeg også, bruger jeg også Mærsk til at udføre det arbejde. Og jeg synes, de er gode til det, og de har nogle gode folk, så jeg synes, det er i orden. Hvordan har høsten været? Vil du virkelig have, at jeg skal svare på det i år? Ja. Okay. Jamen, det er jo en blandet landhandel, jo. Noget af frøhøsten har været rigtig god. Jeg har kunnet vande noget af det. Det har været rigtig fint. Så er der noget, der har været sådan knap så godt. Og så har der været noget, der har været rigtig skidt af frø, der slet ikke har sat frøstængler i år. Så, så det er lidt blandet. Man kan sige, at hvidkløverhøst har været generelt meget skuffende. Spinathøst har været også meget skuffende med et indeks 50. Ja. Så kan vi snakke om vorbyg. Det har så også været skuffet hos mig. Og kvaliteten er dårlig generelt. Noget holder til malbyg, og noget er foderbyg. Hvedehøsten har været rigtig, rigtig fin. Og jeg har sluttet af her i den 25. september, tror jeg, høstet det sidste radisefrø. Og det ser også ud til at have været rigtig godt. Så man kan sige, at ja, så havde jeg også lige nogle ærter, hvor jeg havde udlægget engerpres. Det var heller ikke noget råd for. Der manglede i hvert fald 30% af udbytte. Så det er meget blandet, vil jeg sige. Så jeg glæder mig til, at det bliver 24, og vi skal igennem en ny høst. Hvordan klarer majtaskerne det? Jamen, den har kørt upakate. Der har så at sige ikke været nogen ting at udsætte den på. Den har, jeg synes faktisk, at jeg har lavet nogle fire råvarer på i alt slags græsfrø. Specialafgrøder som spinat og radiser har været rigtig god til. Selvom det har været udfordret med meget ukrudt, især i spinat og sådan noget. Så er det okay, fin meget renhed. Og også i korn. Så der, jeg har ikke noget udsat for. Den fungerede upokalig. Hvad er det for en majtaske, du kører med? Jamen, jeg har kørt med den mindste af deres rotormodeller, den der hedder 98'er. Som jeg købte her for 3 år siden. Jeg har altid kørt rotortærsker. Jeg har kørt ved et andet mærke før. Jeg kan godt lide det princip. Den her synes jeg bare klart, den laver lidt bedre råvarer, synes jeg. Ja. Så jeg skulle prøve noget nyt. Så det blev gul. Hvad havde du før? Jeg havde en rød. Og den kørte? Den kørte også fint. Der var ikke noget der. Men jeg skulle have en, der var lidt smule større. Så det er derfor.